Hej så alle sammen, velkommen til denne video. I dag der skal vi lave. Jeg fik 80 visninger for nogle par dage siden, og det er jeg vildt glad for. Det er mega sejt, helt vildt. Så jeg har lavet nogle udfordringer, og dem skal jeg have klaret, så skal vi komme i gang. Og min far han filmer. Og det første er, at jeg skal spise noget af det her, men jeg tager ikke det hele. Og det er stærkt. Det er stærkt. Okay. Nu har jeg fundet ud af, at jeg ikke engang kan lide det. Det smager ikke særlig godt. Første challenge. Ja, første challenge. Og så det andet, det er at spise græs. Og jeg får selv en pragtfornemmelse, når jeg spiser græs. Det kan jeg ikke. Den kunne jeg ikke. Og det næste er Chubby Bunny. Oh my god. Og hvis I ikke ved, hvad Chubby Bunny er, så er det, hver gang man putter en skumfidus ind i munden, så skal man sige Chubby Bunny. Og så ser man, hvor mange man kan have ind i munden. Jeg starter bare lige med 2. Så så kommer vi til 3. Eller skal vi komme i gang? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Kunne ikke. Jeg fik 4 ind i munden. Og så er det til den ultimative udfordring. 5 armbøjninger. Så. Min far siger, at jeg har spaghetti-arm. 1, 2, 3, 4, 5. Og det var godt nok hårdt. At sige. Det var hårdt, mand. Og den ultimative. Altså det her, det har jeg fået fra en masse andre YouTubere. Døb sit hoved ned i vand, og så bagefter i mel. Og det har jeg her. Jeg har en hule, så det gør vi. Jeg sætter melen her. Oh my god. Jeg tager altså lige min trøje af, sådan så den ikke bliver våd. Okay. Jeg skal lige holde mig for næsen, så jeg ikke får vand op i næsen. Jeg tror lige, jeg tager lige der. Sådan der. Og så bagefter i mel. Tusind tak fordi I så med på den her video, og tusind tak til min far med at han filmer mig. Og nu er jeg helt fyldt med mel. Men ellers så tak for 80 views. Det er vildt, det er jeg rigtig glad for. Men vi ses. Ha' en rigtig god dag og pas på jer selv. Ha' en god sommerferie. Jeg har nemlig sommerferie.
Jeg ved ikke om her er sommerferie, men ja. Vi ses. Hej hej.